en del på deres præmisser i øjeblikket, og jeg synes, vi ser lidt det, vi har snakket om med hensyn til Silkeborg, at de altså går et lille smule ned i gear. Ja. Deres boldomgang har ikke været hurtig nok her de sidste 10 minutter. Steffen Erdemann. Han sparker sig tilbage. Fremragende scoring af Steffen Erdemann. Han har tidligere i karrieren vist, at hans venstreben er lavet af guld. Og sikkert af et perlemål af den tidligere Horsens-spiller Kenneth Falkenberg. I Kolding-målet fuldstændig chanceløs. Det er så langt udefra, han trykker af. Fantastisk mål. Altså, han er jo fuldstændig ligeglad med, om deres pasningsspil lige er blevet langsom, og han knalder bare til den. Helt suverænt. Og umuligt at gardere sig imod. Det kan man ikke, og det er jo så lækkert at få lov at se sådan et mål.